Okay. Dag. Jeg hedder Torsten Drejer. Dem af jer, som ikke kender mig, så vi venter lidt så. Det er den anden mig, der har sammen med Hans Skåb lavet de her film om Martinus, hvor vi interviewede en masse af hans gamle venner. Jeg er her i dag, fordi jeg lige skal vise nogle andre videoer også. Der er en af de 3 videoer, jeg viser i dag. Det er en video, som jeg har lavet sammen med Nikolaj Holk, som... Ja, er Nikolaj her i dag? Nej, men det er Søren og Ingrids søn, han er et lille geni. Og vi har så lavet den her musikvideo til et nummer af Pervers. Han er med i sådan en gruppe, der hedder Kinski. Men han har lavet det her rap-nummer om Martinus, og det synes jeg var så originalt, virkelig godt, at det måtte vi ligesom visualisere. Så det satte vi os for, og historien omkring det her nummer, det er, at Pervers, han gik til nogle behandlinger hos en af Martinus gamle venner, der hed Ole Kåre Føli. Det er blandt andet, altså han har blandt andet skrevet den der bog, der hedder Den ind i kroppen, tror jeg den hedder. Men vi har så også interviewet ham til vores Martinus-projekt, så jeg har været ude og besøge ham og se hans behandlerrum, og der har han jo symboler af Martinus hængende, og han har nogle ret sjove anekdoter omkring Martinus og hans besøg hos ham og så videre. Så det har han selvfølgelig plapret en masse ud om til hans patienter også, blandt andet Pervers. Og derfor så fik Pervers så inspiration til at lave det her nummer, Alt er så godt. Jeg vil bare lige sige kort omkring den titel. Så synes jeg egentlig også, at den rummer egentlig meget godt essensen af Martinus verdensbillede. Fordi at hvis der er 2 ting, han virkelig beskæftiger sig med, så er det, altså hvad er sandhed? Og hvad skal man bruge den til? Og jamen det er, når man får overblik over hele tilværelses mysterier og så videre, så vil man erfare, at jamen alt er så godt. Alt hvad vi oplever, det er også de dårlige ting, også de svære ting. Jamen det er en kamufleret kærlighed, som skal undervise os og gøre os til mere hele mennesker. Og ja, det er den proces, vi er i. Så nu skal jeg ikke gøre det meget, meget længere. Lauke? Hej? Det er far, der snakker. Ja, har du set det? Ja. Glæder du dig til at få lavkage? Ja? Ja, så skal vi ikke gøre det meget længere, vel? Nej, godt. Vi viser det nu. Mystiker Martinus havde en helt vild heftig oplevelse i 1921. Nok om det. Pointen kommer vi til nu. Det er en enkelt tanke, en redningsplanke, der gør det svært til en let ting. Her er Martinus læresætning. Alt er så godt. Også imod forhold. Alting er i den skønneste orden. Det er bare ikke lige os, der forstår det. Så når du går sort til din maske, den er hvid, handler det om tillid. Så du er nødt til at eje. Martinus sagde selv på sit dødsleje. Alting er godt. Alting er helt fint. Præcis sådan her. Alting er alright.
Alting er præcis sådan her. Alting er alright. Alt er cool. Præcis sådan her. Alt er så godt. Du kan også se sådan her på det. Hvis du er så pissesur, hvad er det så du er så pissesur over? Var sur. Var det noget med noget glæde, som du ikke fik? Prøv at tjekke. Tik. Der gik et sekund. Brugte du det kun på at tænke ondt? Lad nu være vampyr. Kærligheden bliver, når du giver. Og alt det her had og pis og papir. Ikke noget gevir. Om problemet det er skæld eller kæmpe gæld. Og også når du ikke lige har held. Så bliv ved med at sige til dig selv, at alting er godt. Alting er helt fint. Præcis sådan her. Alting er alright. Alt er cool. Præcis sådan her. Alt er så godt. Alting er præcis sådan her. Alting er alright. Alt er cool. Præcis sådan her. Alt er så godt. Tak, Torsten. Fint lavet. Og meget tankevækkende sang. Også fra den generation. Og nu tager vi holder faktisk tidspunkt, så vidt jeg kan se. Ja, næsten da i hvert fald. Og så tager vi den her omtalte kaffe, te og lavkagepause. Og vi er tilbage kl. 15:50, hvor jeg starter med at tale et kvarter om udstillinger, studiegrupper, sommerskole, gaveprincippet med mere. Så er der dømt lavkagepause, og der er almindelig lavkage, og så er der en chokolade, vegetar, lavkage, der er veganer, lavkage, ikke lavet på hvedemel, men på majsmel. Så der er sgu, men jeg ved, der er nogen, der har deres egen lavkage med alligevel. Så er der dømt lavkage. Jeg skal bare tale et kvarter, fordi jeg gør lidt dyd i, at vi ikke siger en hel masse unødvendige sludder og op og ned af stolper. At alle siger noget nyt og noget forskelligt, så vi kan supplere hinanden. Og jeg er selvfølgelig glad for, at der er så mange fremmødere. Og vi sad og lavede programmet færdigt i går aftes. Vi har været flere, der har bakset rigtig meget med det, og da vi skulle skrive det til sidst, så lavede vi lige lidt om på det, der skulle siges. Og det, jeg vil tale om nu, det er udstillinger, studiegrupper, sommerskole og gaveprincippet. Og så har jeg bare skrevet med mere, så kan jeg selvfølgelig finde på at sige, hvad jeg har lyst. Men det der er vigtigt, det er jo som de der med stigetrinene der, som Rolf har talt om, og som Christa har talt om, det er jo, at vi skal begynde at informere. Hvis ikke vi informerer, så er der jo ikke nogen, der ved, det eksisterer, af det her med det 3. testamente og Martinus åndsvidenskab. Kan I høre ned bag, hvad jeg siger? Okay. Er det lidt for, er det for højt? Er det for højt, så skal jeg stille ned derovre. Michael, over på den der knap der. En lille smule. Jeg venter lige til det på plads. Så sætter vi en lille smule ned, ikke? Det er nok. Kan I stadigvæk høre det? Okay, høre det. Det er bedre. Nej. Højere, nu skal det være højere, siger de lige pludselig. Jeg tror, de drejer.
Nej, men for lige at information, altså hvis ikke man informerer om det, så er der jo ikke nogen, der ved, det eksisterer. Og det vi begynder at opleve på messerne rundt omkring, I rækker hånden op, hvis ikke I kan høre det ved på bagerste række, det er, at de typiske spørgsmål, det kan være dem der på 22-24, er han dansker? Eller hvad land kommer han fra? Det er et meget opdående spørgsmål efterhånden. Og det er jo fordi, at der har været informeret for lidt eller for dårligt, eller hvad det må være, at man kan stille sådan nogle spørgsmål. Mange tror jo, at det hvad land kommer han fra? Så må du jo sige, det er dansker. Og det er meget vigtigt, at man informerer. Det er i virkeligheden, ligesom med den, jeg tænker mig nogle gange på den gamle kristendom på 2000 år siden, der lavede man menigheder rundt omkring, at man skrev breve til dem og alt det her. Det gør man jo ikke i dag, for det er jo ikke tro, det er en viden. Det er en viden. Og der laver man i stedet for skoler, man laver undervisning, og man laver studiegrupper. Og hvis ikke man laver studiegrupper, så får man det jo ikke i gang. Vi har lavet noget ganske fornuftigt informationsmateriale, Brøndby sammen med Göteborg i årene 2004, 2005, 2006. Der lavede vi noget, og det er meget fint, at vi har informationsmateriale, og det har vi især brugt til udstillingerne. Det I ser rundt om jer, det er det, der hedder et vindue til evigheden. Det er den udstilling, som vi har rundt på rigtig mange biblioteker i Danmark og i Sverige. Vi har Brøndby og Göteborg har på 10 år lavet rundt regnet 160-180 udstillinger i Skandinavien og i Tyskland, et par stykker på Hawaii, men ellers har det også et par stykker i Schweiz. Men ellers har det mest været Danmark og Sverige. Og nu har vi kommet dertil, hvor en udstilling kan være i det, der hedder en flight case. Det er sådan en, der står her. Der kan den væg være i, og i den, der står derovre, der kan den anden væg være. Og dem, der er hurtige, de kan stille det her op på 10-15 minutter. En mand. Hvis man er meget hurtig til, det er meget let at stille op. Og det kan være i en flyvemaskine, og det betyder, at der er jo et perspektiv i det her, at man kan gøre det globalt. Man kan jo tage mange af dem, der er for eksempel danske firmaer, der udstiller i USA. I USA må man ikke gå ind på et sted og stille noget op, fordi der er en hel masse fagforeninger, de skal stille det hele op for en. Men når man har de systemer, så må man godt gøre det. Det er en eller anden mærkelig årsag. Så man kan bare lige stille det op. Det giver åbner meget store perspektiver for fremtiden, at man let kan lave de her udstillinger på de systemer her. Og hvorfor skal vi så lave udstillinger? Jeg tænker på, at det, der er vigtigt, det er jo informationsbrochurerne. En ting er at lave dem på udstillingerne. Udstillingerne på bibliotekerne, det er vi gået lidt væk fra i Danmark. Det er et stort arbejde, og de er som regel ubemandede, medmindre man sætter nogen på at gå hen og holde øje med dem, eller fortælle noget på de der udstillinger. Vi har gjort det, jeg tror vi har lavet 10 eller sådan noget lignende, men vi er gået lidt tilbage fra det her i Danmark. Man gør det til gengæld, så vidt jeg ved, meget i Sverige, og har god erfaring med det. En, der hedder Thor, er rigtig meget aktiv med det her, Thor Jørvad. Han er meget aktiv med det, han er ikke her i dag, fordi han har noget andet at se til. Men det er jo, han er vældig god til de ting der. Og det, der er gode ved udstillinger, det er, at nye folk bliver interesseret i det, og nu kan de her i Danmark gå direkte hen og købe bøgerne. Faktisk kan de købe dem i dag. I gamle dage kostede værket 8.000 kroner, i dag koster det 2.100. Altså, det er jo kommet ned, som Martinus sagde, det skal være billigt eller gratis. Vi har virkelig fået det ned, hvor alle kan købe det, og mange har jo kommet sagt, nemlig har sagt, vi kan læse værket, nu kan vi købe det alle sammen. For få år siden kostede en småbog i boghandlen i Danmark 130 kroner, nu koster 20 kroner, eksempelvis. Så det er jo alle mands eje, og det er helt sikkert det, Martinus ønskede, det skulle være. Og vi kører jo, som jeg også sagde før, efter gaveprincippet. Det vil sige, at vi er der ikke en, der får løn. Der er ikke alt er fri entré, og alt er efter gaveprincippet. Så folk kan donere eller give, hvad de har lyst til, eller hvad de synes. De kan også lade være med at give, hvis de synes, det er værd noget. Så skal de bare lade være med det. Det er helt frit. Fuldstændig frit. Og det er jo det, der er det gode ved åndsvidenskaben, at alt er frit. Jeg diskuterede det med en muslim. Han synes jo, det var mærkeligt noget. Der var ikke faste regler her. Man kunne gøre, hvad man havde lyst til. Det synes jeg var løjeligt. Det var noget slapt noget. Men Martinus sagde, tag det, du kan bruge, og lad resten ligge. Men de her, som sagt, den her udstilling, vi ser hele vejen rundt, det er jo sådan en udstilling, der kan være på et bibliotek, og der kan man kan følge pilen, og så kan man gå rundt, man tager en brochure, og man følger symboler. Nu hænger det lidt bulter til bulter, fordi der ikke var plads derovre. Men normalt vil de gå, så vil man tage en brochure og følge, ligesom man går på Louisiana og tager en kunstbrochure, og så følger man og kigger på, hvad er det for nu, du ser på. Og så tager man den trin for trin. Det er faktisk noget, som Rolf Elving har sat sammen.
for ligesom at give et logisk overblik. I stedet for at vise 100 Martinus-symboler, så viser vi 18 på over centrale emner. Og en klar rød tråd til kristendommen, som Martinus kalder jo den intellektualiserede kristendom. Og normalt så hænger der kultsymbol nummer 11, hovedsymbolet derhen, har en symbolforklaring ved siden af det der midt hen på væggen. Der hvor vi peger. Derhen der er der en symbolforklaring på dansk, tysk og engelsk. Sådan ser det normalt ud. Sådan ser det faktisk normalt ud hele vejen rundt. Så man behøver ikke at have brochuren i hånden, men man kan tage brochuren med hjem, og så kan man sætte sig hjem og studere det bagefter. Og vi er altid bag brochuren, som Rolf Elving har produceret, der er altid bag brochuren en beskrivelse af manden, Martinus, en biografi over ham. Hvem er han? Det er ret at vide. Og en liste over, hvad bøger han har skrevet. Det er sådan ligesom det der, som Rolf siger, med et turistbureau. Det er et godt forbillede at have. Man informerer om, hvad folk har brug for, der kommer ind. Vi kan jo ikke vide, hvad de har brug for. Og det ved vi også på udstillingen, når vi står der. De har brug for 1000 forskellige ting. Og nogle gange siger vi bare her, lad dig inspirere af titlerne. Nogle er interesseret i vegetarisme, og nogle er interesseret i alle mulige andre ting. Det er jo meget med, hvor er den enkelte person, man rummer, og man møder dem der, hvor de er i virkeligheden. Og så det vi har så gjort på udstillinger, det jeg tror, at man får åndsvidenskaben, den vil selvfølgelig vokse sig selv stille og roligt, men vi kan også godt hjælpe den lidt på vej. Og det er jo ved at ligesom at være blomster, bierne kommer til. Udstillingerne er blomster, der kommer bierne, og så laver de noget rundt. Den vej rundt. Vi sætter typisk skilte op på udstillingen. Vil du nu være i Aalborg for eksempel, vil du så deltage i en studiegruppe, så kan du skrive dig ned her, og så kontakter vi dig. Du skriver et navn, telefonnummer, e-mailadresse osv. ned, så kontakter vi dig. Og det har i hvert fald medført, at vi for eksempel i Aalborg har en studiegruppe, en ret stor studiegruppe, og vi har lige været oppe for 14 dage siden, der skrev vi 14 nye mennesker op. Og en tommelfingerregel siger, ud af dem, der bliver skrevet op, der deltager halvdelen. Halvdelen falder fra af alle mulige årsager. De kommer ikke, de kan ikke den dag, eller at der er alle mulige andre årsager, eller de var ikke rigtig interesserede. Vi har fået startet op på 2 år. Via det der har vi været, lad os kalde det fødselshjælpere til studiegrupper i Aalborg, Aarhus, Horsens, Assens, Fyn, Odense, Sydfyn. Der er i forvejen et center derovre, der har været i rigtig mange år, og kører rigtig godt. Men der er faktisk Karl Jørgensen, som er et eller andet sted her i dag. Kan du ikke komme op? Dernede i midten, ja. Karl er også medlem af fonden, Det Tredje Testamente. Og det er en af de yngre, han er født i 1975. Det var et godt år, sagde Martinus. Der kom det der nye, der havde forstand på tingene. Tror jeg nok, det var noget i den stil, han sagde. Og Karl er jo ret vidende om det. Har læst nyhedsbog 3 gange eksempelvis. Første gang, fordi han var rækket med, at kom på hospitalet, og så har han læst den 2 gange til. Men Karl er jo en af dem her, de medhjælpere, vi får, som selv laver udstilling. Nu laver vi det på Ulriksholm Slot i påsken, 5 dage. Karl er derovre, mig med også med, og så videre. Der er flere forskellige, han har sin studiegruppe, så vi uddelegerer andre overtager det arbejde. Det er det med kredsløbsprincippet. Vi er bare i gangsættere. Man kan egentlig sige, fondene, det er egentlig, Martinus har det begreb X1, X2, X3. Man kan sige, at fonden er bare X1. Det er bare en pengetank. Der kommer nogle penge ind. Og så giver de her fonde, det er stiftelserne, de giver nogle penge ud til aktiviteterne i livets skole for eksempel, eller andre. Det har også været, vi har også givet til Rumænien og alle mulige andre ting. Det kan være andre steder, vi gør det. Vi giver til noget fornuftigt, eller Frankfurt og Bugmesser har vi givet til. Der er det 4 år, vi udstiller. Det er X2, det er skabe, det er det, der skaber aktiviteten. Og så er alle dem, der kommer til at læse det er X3. Det er bare sådan lidt skåret ud i et par-eksempel. Men det er, fondene er ikke, dem snakker vi ikke så meget om mere, fordi det er bare noget, der er der. Det er bare noget, der er. Der kan hjælpe de andre i gang. Og det er egentlig den måde, man må hjælpe sig selv i gang med. Og derfor har vi jo også den her sommerskole. Her. Vi har den brochure, I kan se hernede med sommerskolen. Der kan jeg roligt sige, at vi har Danmarks billigste åndsvidenskabelige sommerskole. Det er prislisten på bagsiden, der er vi nede på 600 kroner per person per uge. Det er meget billigt. Det er næsten som 1932. Men det vil sige, hvis du ligger i telt, eksklusiv mad og kaffe, du laver selv din mad, så får du undervisningen er frit, og det er over på Kragsbjerggård i Odense. Det er 4 år, vi holder det. Og alene på grund af den der har vi startet Karls gruppe op,
roligt sige ud. Så det er helt klart. Der skriver vi simpelthen bare nogle af 20 op, og han har jo rigtig gang i den der. Så det er noget med at vise flade og være der simpelthen. Jan, får man fråga bara? Ja? Era logga där, den där Livets skola, den lilla symbolen i mitten der. Ja, det er et, vi selv har konstrueret, og det er lidt positivt. Vi har konstrueret det der symbol, der bliver spurgt fra svenskeren dernede, Daniel, eller hvad den hedder? Jonathan. Hvad betyder det symbol? Det er ikke et Martinus-symbol, det der. Det her er ikke et Martinus-symbol, men det er orange her. Vi har selv konstrueret, det var faktisk en, jeg vil sige, der fik et lille kosmisk glimt, en tegner. Hun lavede det sådan, at det var orange her, det er gul her. Vi er på vej fra dyreriget over i menneskeriget. Og så har vi en mand og en dame. Og vi kommer samme vej. Vi siger ikke, hvem der er manden, så vi lavede, og damen, hvem der er forrest i udviklingen. Så der er de er røde begge to. Så der er ikke noget med, vi kan selv gætte, hvem er. Altså her er vi enpolet, og så bliver vi dobbeltpolet herover. Det er det, der er symbolikken i det, i symbolet her. Så det er egentlig det betyder. Og så er det en sol. Vi skal jo skinne som en sol på vores medmennesker. Det sagde Martinus jo i sit foredrag gang på gang. Så vi smelter isørkenerne i deres hjerter. Og hvordan er min tællelse ved at være der? Jeg tror, vi holder tiden stadigvæk, ikke? Skal jeg sige noget mere fornuftigt, eller ufornuftigt? Sommerskole, studiegrupper. Jo, jeg kan jo bare opfordre til det, vil jeg sige. Hvis folk sidder hernede og har lyst til at lave studiegrupper, som rigtig mange har lavet. Der er lavet på Bogø, der er lavet i Torup, der er lavet i Gilleleje. Og der er lavet alle mulige steder. Så har vi jo starter kit i dag. Det vil sige, at man kan komme i gang rigtig hurtigt og billigt. Så har vi alle mulige materialer, det kan I komme og spørge mig om bagefter, eller til maden i aften. Der kan man komme i gang rigtig hurtigt, i stedet for at man skal se at finde ud af en hel masse dyrt og besværligt, og vi kan vi slet ikke finde ud af. Så har vi starterkit, og det er de startet op med alle de studiegrupper i Danmark. Så der er mange muligheder, hvis I har lyst, hvis I får blod på tanden. Så siger man ikke, vel? Jo, så har jeg den her seddel, hvis I får lyst til det, vil jeg sige. Ikke? Og her der har vi på nogle borde, der ligger vi nok sådan nogle sedler her, der hedder Nyhedsbrev fra Livets Skole i Åndsvidenskab. Der kan I, hvis I vil have information. Nu fortæller vi om det her hver år. Vi grundlægger den her dag som noget nyt, og det bliver gentaget herude det her sted. Vi er jo simpelthen blevet skubbet herover. Kirurgen, hvor vi var dernede, kunne ikke hært. Hun løb efter mig ude på parkeringspladsen og sagde, jeg er pissed off med dig. Råbte hun efter mig. Så det betød, at jeg skulle ud derfra. Hun kunne ikke tåle synet af mig. Og de andre behandlede hun meget pænt. Men altså, det var noget, at vi skulle bare væk derfra. Vi blev sparket ud, så vi landede her, hvor det er bare 10 gange større alle sammen, og helt billigt. Det er meget mærkeligt, som guddommen arbejder med os. Men den her sæde, den kan I jo skrive ned, men der vil vi fortælle om sommerskolen. Vi vil fortælle om sommerskolen, vi vil fortælle om det her festen for Martinus kosmiske indvielse hver år med et hold fra nu af her. Forløbet indtil der ikke er plads nok her. Så har vi Idrættens Hus og Brøndby Stadion, hvor det i morgen for eksempel har 600 i restauranten. Der er store forhold. På stadion er det 30.000 pladser. Altså, der er perspektiver. Man skal aldrig sige aldrig. Og når vi kommer over til Brøndby, der er mange af det, jeg ved jo, hvor mange var helt fortvivlet, at I skulle køre rundt i Brøndby. Der har I aldrig været. Det der sted derude på Vestegnen. Ja. Men når I kommer ud herfra, når I er færdige, så kan I, nogen kører biler, og dem der ikke har biler, de kan jo køre med den der gratis bus, vi stiller herude til 50 personer, så bliver vi kørt over. Og Hellevæld der har et kort, hvor vi har lavet det med gult, hvis ikke man kan finde vej. Fordi når man kommer herud, skal man køre 2 gange til venstre, hvor der ikke er skilter, og så står der Idrættens Hus og Brøndby Stadion hele vejen ned. Og når I kommer derhen, så er det mega stort derovre. 2.000 parkeringspladser. Det er næsten til at fare vildt. Og så står der Idrættens Hus, og der kan I gå ind igennem den, der hedder The Hall of Fame. Der står alle Danmarks berømte sportsmænd udstillet i bronze eller sådan noget lignende. Så kan I se alle berømthederne, alle de fysiske berømtheder. Så kan I gå igennem, og så kan I gå til restauranten. Det er meget sjovt lige at se, hvordan det er. Der er mange verdener herude i Brøndby. Men det kan jeg anbefale, det der. Og så vil jeg henvise igen til vores gavekulturbrosyre. Og det var jo fordi en, vi lavede. Vi jo faktisk Ejner Hjort producere den. Og den starter med på forsiden at sige, I har fået det for intet, giv det for intet. Og det er et citat fra Jesus. Fordi der var jo også business i det dengang.
Der gik jo hurtigt business i det, og de skulle have projektlønning og de der apostler, der rendte rundt. Men ham, Paulus, han var teltmager. Paulus var teltmager, så han ernærede sig selv ved at slå pløkke i jorden og lave telte. Så han kunne forsørge sig selv, og det er også det, vi gør. Vi har et arbejde ved siden af, så laver vi det her. Og derfor, fordi jeg er jo selv forretningsmand, og mærkeligt nok, så er det forretningsfolkene, der skal lære sagen ikke at drive forretning. Det er sådan er det pudsigt nok nogle gange. Men som Dalai Lama siger, hvis du vil bryde loven, så skal du kende den. Og det er nogle gange skal man være det man virkelig har forstand på, det skal man bryde med. Så den der brochure, den kan inspirere jer lidt. Og der er også en masse Martinus-citater i den. Og så vil jeg ikke mere taletid, fordi så er det Ingemar, der skal... Så bliver det Ingemar. Tak.